Mangler bare lige en kontur. Så er det en mega. Ja. Wow. Analyseoplevelse På Aalborg Hovedbibliotek. af Alex, Anne og Maria. Nej, har jeg stadig på. I vores analyse vil vi gå igennem, hvad oplevelsesdesign er, og vores sted, Aalborg Hovedbibliotek. Vi vil definere vores formål, vi vil gå igennem nogle forskellige analysemetoder, og så vil vi bagefter opsummere Yes. og snakke om vores resultat. Hvad er oplevelsesdesign? Oplevelsesdesign, det er når vi designer oplevelsen for en person. På Aalborg Hovedbibliotek, så er det direkte fra du ser bygningen, deres skilt, deres logo. Det hele, det er en del af oplevelsesdesignet. Det primære ved oplevelsesdesign, det er når du går ind på Aalborg Hovedbibliotek. Det er hvilken fornemmelse du får. Vi taler her om indtryk. Vi kigger på de forskellige sanser. Sådan, hvad ser du? Hvad hører du? Hvad føler du? For eksempel så er biblioteket meget kendetegnet ved, at ligesom på alle andre biblioteker, når du går ind, så er det meget stille. Og det er meget sjovt, når du kommer direkte, fordi det ligger så centralt som inde i byen, at du går direkte fra noget, der er så Larmende. Ja, tak, larmende, til at der er lige så helt stille. Det man også prøver at designe her, det er den påvirkning, det får på dig. For eksempel, at du selv begynder at være meget mere stille i din opførsel. Du snakker lavere. Den måde du går rundt på, kigger på ting. Det hele det er den måde, det er, at den her oplevelse ved at være på Aalborg Hovedbibliotek og se det og høre om det. Det er hvordan det er designet. Yes. Og som vi kan se her, så er det indgang til Aalborg Hovedbibliotek. Og som man kan se, så ligger den lige ud til Aalborg Gågade. Og der er små stykker kunst på vejen derind, for også at symbolisere, Aalborg Hovedbibliotek vil rigtig gerne være et kunststed. Derudover Meget kulturelt sted. meget kulturelt sted, så derfor har de det sådan set også i deres indgang. Det førstehåndsindtryk man får, det er jo en gammel bygning. Det er lidt kommunepræget, den stil der er. Man tænker ikke, det her det er et kulturelt sted at gå ind. Det er ikke nyt, det er ikke moderne. Det betyder ikke, det skal det er ikke værd for at være kulturelt, men det er ikke indbydende. Nej, det er ikke indbydende. Ja. Der bliver spillet meget på sanserne, fordi at det her indgangsparti her, som vi kan se, så er der bygget halvtag over, som er noget, der er blevet bygget senere. Men for at undgå, at det er blevet til sådan en lukket hal, så er der lavet ovenlysvinduer, som også har gjort stedet meget lysere. Og indbydende. Direkte, ja, indbydende. For at hjælpe lidt på det der med, at det er et meget lukket sted, du går ned. Fordi før, da der ikke var tag under, så følte man ikke, det var en bygning. Og så gik du ind mod, som om, at det var bare en gade. Så her er det lidt mere indsnævring til at dirigere folk ind mod biblioteket. Derudover så er det også en indgang til byrådssalen og til foredragssalen. Så derfor er det ikke kun Aalborg Hovedbibliotek. Og eftersom de ligger sammen med de andre lokaler, så giver det igen et indtryk af, at det er noget kolonialt. Men videre til vores metoder. Til at starte med lavede vi vores fake real analyse. Ja, vi lavede vores fake real, eller real fake analyse på Aalborg Hovedbibliotek, for at se på, hvordan det er, at Aalborg Hovedbibliotek, de udgiver sig for at være. Er de, hvordan de fremstår? Altså er de, hvad de siger det er? Og er de oprigtige over for sig selv? Vi vil sige, at Aalborg Hovedbibliotek, de svinger lidt i den der over at være oprigtige for sig selv, fordi de er mere end bare bibliotek. Men på den anden side, så er de stadig dem, der er. De siger, de er. Så det vil sige, at vi konkluderer dem til at være real, fordi de er begge dele. Dog er der en lille smule chancering i den måde, det er, de opfører sig på. Så derfor, om hvor oprigtigt de er over for sig selv, den er en lille smule. Det er lidt på et balancebræt. Men vi har stadig valgt at sætte den i real. Det er egentlig så, som Alex siger, så har vi valgt at sætte den tættere på real fake, end vi har taget den på fake real. Det betyder, at hvad jeg kan sige. Men ja, det var for at pointere, at sådan, der var mere chancering i omkring, hvor oprigtig den er over for selv, i forhold til, hvem den siger, den er. Altså, den er mere
oprigtigt, altså den siger, hvem den er. Det er der ingen tvivl om. Ja. Godt, derefter gik vi videre til vores quick and dirty metode. Jeg vil ikke springe endnu. Nej, det har vi ikke. Derefter gik vi videre til vores quick and dirty metode, som er et spørgeskema, man sætter ud, hvor man finder for eksempel 4 undersøgelsespunkter, hvor vi har i vores haft branding, brugervenlighed, tilbud og kultur, siden det er 4 af de ting, som vi synes, Aalborg Hovedbibliotek lægger rigtig meget vægt på, det gerne vil. Det er sådan 4 hovedemner, hvor man kan tale med mange firmaer, og det er et sted, hvor det også passer meget godt. Det er meget essentielle emner for Aalborg Hovedbibliotek. Ja. Og inden under de her brandingområder, for eksempel. Inden under de her undersøgelsesområder har vi så lavet spørgsmål under for eksempel branding, hvor dem, der har taget spørgsmålene, de har kunne svare på dem fra 1 til 20, sådan så vi bagefter har kunne lave et schema. Herover er det nemt at kunne se, hvad Aalborg Hovedbibliotek har nemt ved, hvad de gør rigtig godt, og hvad de måske mangler. Ja, altså vi får et nemmere overblik omkring, hvor det er, at der mangler ved vores firma, her Aalborg Hovedbibliotek, og hvilke steder de går rigtig godt. For eksempel så Aalborg Hovedbibliotek, de har rigtig meget vægt på tilbud, hvilket er rigtig godt for et kulturelt sted. Men vi kan til gengæld se, at det er meget synd med dem, hvilke tilbud de har, fordi at deres branding omkring disse tilbud er virkelig slem. Altså folk, de ved slet ikke, der er de tilbud. De har rigtig, rigtig mange tilbud. De går rigtig meget op i deres kultur. De har rigtig nem brugervenlighed. Det er faktisk nemt at finde rundt derinde, og det er at kunne finde ud af, hvad der egentlig sker. Men, eller ikke. Og det er meget intuitivt. Det er sådan, altså hvis du går ind på Hovedbibliotek, du kan altid spørge folk. Altså personalet derinde, de er meget velinformerede. Så det vil sige, altså sådan noget som brugervenlighed og information omkring disse tilbud, den er der. Den er bare ikke brandet nok til, at folk nogensinde vil spørge om det. Altså der er ikke nogen, der ved, at der bliver lavet tilbud inde på biblioteket, medmindre man havde været inde på biblioteket og spørge. Det vil sige, at der er rigtig, rigtig mange, der faktisk vil have rigtig godt af de tilbud, de har derinde, og rigtig gerne vil komme til det, men som sådan set ikke ved, at de eksisterer. Det er jo et kæmpe problem for Aalborg Hovedbibliotek. Så det har vi så kunne bruge den her analyse til. Og spørgsmålet er jo selvfølgelig, lever de så op til deres egne forventninger? Er Aalborg Hovedbibliotek et bibliotek for alle? De vil rigtig gerne både have børn med en unge ind under, de vil gerne have studerende ind under, rigtig gerne have studerende ind over. Det skal også være til ældre mennesker, de skal også kunne finde rundt derinde og kunne finde ud af at låne deres bøger, som de altid har gjort. Vi synes, Aalborg Hovedbibliotek gør det rigtig, rigtig godt i forhold til i hvert fald med børnene. Der er områder, hvor de kan være, og hvor de hele klasserne kan komme ind, og de kan få undervisning sammen. Der er legetøj til dem, der er legeværelser, det kan være med til at dekorere det. Jeg vil sige, det med børnene, den virker rigtig godt, også fordi at det er ikke en kommunal ting, så lad os sige, skolerne er også informeret om det her, så derfor kommer børnene også derind. Det er lidt mere for den målgruppe, hvor det er, at der ikke selv er tvunget derind. Ja. De ser mindre, hvilke gode tilbud der er for dem. For eksempel sådan nogle studerende som os, vi ser ikke næsten mange af de tilbud, som vi finder ud af, der var. Men til gengæld er det et rigtig godt sted at studere. Der er rigtig mange gruppeområder, hvor man kan sidde. Der er rigtig, rigtig gode tilbud i forhold til bøger, og til net, og til strøm, og steder at sidde. Faktisk også skærme, man kan tage præstationer op på. Nå, ja. Der er musik. Og igen, for at gå lidt smule tilbage til, om det er et bibliotek for alle, så har de rigtig meget for unge også. Der er computer, der er spil, der er forskellige steder at sidde, også for dem, i et andet miljø. Det er rigtig nemt for de ældre at kunne låne ting, og kunne snakke med personalet, der er rigtig gode til at forklare, hvordan man gør det. Og derudover, så har de jo rigtig, rigtig mange gode tilbud kulturelt. Jeg vil sige, lige for at komme lidt tilbage til det der børneområde. Børneområdet, det er også meget udvidet til at ikke længere at være, det er ikke fokus på, at det er et bogbibliotek, men det er et sted, hvor der er mulighed for alt form for underholdning, fordi det er mere et en leg og læring. De har mere leg og læring som og de har også bare generelt, koncept. Og så er der sådan noget som generel underholdning, sådan noget som de er meget med at gå over til, at der er så spil, diverse PlayStation, Wii, Xbox. Der er også arcade-spil derovre til, hvis man har lyst til at være derovre og spille. Og PC er til dem, der ikke selv har det derhjemme. Lige præcis. Så det er rigtig gode tilbud for rigtig mange mennesker.
Derudover så har de jo faktisk fået Real i deres Real Fake analyse, hvilket jo er rigtig, rigtig godt, at de både er dem, de siger, de er, og at de er oprigtige over for sig selv, om hvem de egentlig er. Ja. Det eneste, de sådan set mangler, det er deres branding. Det er en rigtig god branding model, i hvert fald for noget så centralt, eller inden for et emne som et bibliotek, der er Real en rigtig god ting, mens det er for eksempel for sådan noget som Disneyland, så vil det måske ikke være nær så essentielt, ikke? Så det vil sige, at en Real, den passer rigtig godt på den her slags firma. Yes. Så alt i alt, der synes vi, at Aalborg Hovedbibliotek lever op til deres forventninger, udover at de måske lige skulle brande noget mere med deres tilbud. Og vi kunne også se sådan ud fra vores interview, at sådan noget som branding, at det var helt klart det, der blev lagt mest vægt på fra det vi spurgte. At de ikke vidste, hvor det var, og de kunne ikke få informationer om, hvad bliver der lavet, hvornår bliver det lavet, og hvem kommer. Mange blev overrasket over det, vi meldte omkring mange af de forskellige tilbud, der var derinde. For eksempel så var der talt omkring noget rockmusik. Jeg havde læst på en plakat udenfor, som jeg så havde spurgt ind til, for at høre, om de vidste, at det foregik sådan noget. Og der var mange, der sådan var undret sig over sådan helt bare generelt på musik, at det var derinde. Og så meget som rockmusik, det var der nogen, der fandt meget sjovt. Meget overraskende, ja. At det var den slags, de også havde tilbud derinde. Så det er meget, altså tilbuden, det er helt klart det der, eller brandingen omkring de tilbud. Det er helt klart der, hvor den slipper mest hos det firma her, og det kunne vi også se igennem alle vores analyser. Ja, fordi tilbudene er også det, der kæder det sammen, så biblioteket virkelig er for alle. Det er virkelig, fordi der er så mange forskellige tilbud. Ja. Så det var det.